I den her video viser jeg den her, synes jeg, helt fantastiske Adria Alpina 613 UT fra 2016. Alpina, det er jo topmodellen inden for Adria. De har jo den her, der hedder Astella. Den var der ikke dengang i 2016, så dengang her, der var det topmodellen. Det, der er fedt ved Alpina, det er, at den har glasfiber hele vejen rundt, altså både på taget og under bunden, hele vejen rundt, og så er den også bedre isoleret end for eksempel Adora. Og så kommer de alle sammen med Alte centralvarme, som også er rigtig lækkert. Jeg prøver at vise jer nogle af detaljerne. En af detaljerne, det er for eksempel her, hvis man vil bruge den til skiferie, eller at man er vild med fiskeri, jamen så er der mulighed for at smide sine fiskestænger den her vej ind, eller skien ind den her vej. Og det er der også om på den anden side af, så man har sådan gennemgående ind under rundsædegruppen, som er ret genialt, fordi det er det allersværest at komme ind under. Den kommer med en masse forskellige udtag. Her er der eftermonteret et gasudtag hen i enden, hvor man kan sætte sin gasgrill til. Og så ellers så kommer der også strømudtag her. Lidt fejl, det tror jeg også, jeg har nævnt på nogle af de gamle videoer, så kommer den med strømindtag her. Det skulle have siddet om på den anden side, men ja, alt kan ikke være perfekt. Serviceklap ind under sengen her, hvor man kan få sin telt ind. Der ville jeg selvfølgelig gerne have haft det lidt større, men det gjorde de heller ikke i 2016. Men igen, den er meget lang, og det er meget fedt at have en serviceklap ind mod teltet, hvor man let kan få sine møbler ud. Indretningen er med 2 enkeltsenge derinde og toilettet i hele bagenden. Og det, der er fedt her, især hvis man bruger den som en fastliggervogn, jamen det er, at toilettet det tømmes om på bagsiden. Så her åbner vi op og tager toilettanken ud. Hvis man kører meget rundt, så er noget af det, der er træls, det er, når man kommer ud, for eksempel den her årstid, så når græsplænen den er blød, og man skal til at køre støttebenene ned, så synker støttebenene i. Der kan man få de her Alco støttebensfødder. De er sådan nogle kæmpe store nogle, jeg tror de kalder dem Bigfoot. De kan gøre det, at når man kører dem op, så gør de det, at de ikke sidder og klapper, de sidder med sådan en fjeder, og når man kører dem ned, jamen så er de både brede og meget stabile, og gør, at støttebenene ikke synker ned i jorden. Hvis man skulle have en mover på sådan en vogn som den her, den har en total vægt på 1900 kg, og man ikke skulle tænke på penge, jamen så skulle man, synes jeg, så skulle man gå ud og købe den, der hedder Truma XT, og det er også den, der sidder på den her brugte vogn. Det, der er godt ved den, det er, jeg kan lige vise den, når jeg kommer ind, den har sådan en lille tandhjul, eller styre, hvor man styrer det med et hjul, så det er ligesom at køre med en fjernstyret bil. Den er virkelig let at køre, og man kan også justere hastigheden, så når man gerne har den til at køre hurtigt, så speeder man simpelthen op for farten, og når man kommer tæt på bilen, så kan man lige køre den ned, og så kører man lige så langsomt hen til bilen, så den er virkelig god og klarer 2400 kg, så det vil sige, at den har masser af overskud. Vinduerne, det er de her Zeiss-vinduer, hvor at de er optimeret til vinterbrug. Altså den her, den er lavet til decideret skiferie. Hvis man gerne vil have den til at stå op i Norge, så er vognen lavet til det. Og blandt andet vinduerne, det er en af det, der gør forskellen, for det kommer ikke ret let dug ind i dem i forhold til normale vinduer. Og når jeg siger normale vinduer, det er dem her, der sidder uden på vognen, hvor det ikke er rammevinduer. I kan se, der sidder en ramme her, og det er det, der gør forskellen. Det er også noget, man bruger på en del autocamper. Vandpåfyldning. En kæmpe fejl, når de putter vandpåfyldning ind mod teltsiden. Den sidder altså rigtigt om på bagsiden, hvor man lige fylder vand på. Det kan jeg virkelig godt lide. Og skulle man ligge fast med den, eller kommer på nogle af de her komfortpladser, så er det altså også ret genialt at få den med det her bruseudtag, hvor man lige kan koble på, og så har trykvand rundt i hele vognen. Det betyder, at den springer simpelthen kører uden om vandtanken, og så kører den direkte vandtryk ud i vandhanerne. Jeg ved ikke, om den her vare får stadigvæk, for den er virkelig genial. Prøv lige at se det her. Det er, at når man sætter den på sin bil, så har man nogle gange problem med det her med, at kabel den hænger og slæber. Men den sidder simpelthen sådan en fjeder her, hvor man lige kobler den på, og så sidder den altid helt perfekt. Ja, det er en dansk producent tilbage i tiden, der lavede den her. Ja, man kan ikke få dem mere, men jeg synes virkelig, den er smart. Og så når man sætter den tilbage igen, jamen så hænger kablen ikke på nogen måde og slæber hen. Altså virkelig en lille genialitet, det her. Hvis man ligger fast, så er det rart det her med, at når der er en gasflaske, der kører tom, at den automatisk skifter over på den anden. Og den her, den er monteret med det, der hedder duo-kontrol. Der er godt nok kommet nogle nye modeller, men de kan det samme. Så lige så snart, at man peger den på den her flaske, I kan se, at man kan pege den på den flaske, man gerne vil have til at tømme først. Så når den tømmer den ene, så hopper den automatisk over på den anden. Og det, der faktisk godt kan være udfordringer, det er, at hvis det er rigtig koldt, for eksempel i Norge, så nogle gange, så kan flaskerne fryse til. Så det, der sker, det er lige så snart den fryser til, så hopper den lige over på den anden, og så når den tørrer op igen, så hopper den tilbage. På den der måde, så får man aldrig problemer med Alte centralvarme, hvis man virkelig har brug for det. Men her hjemme i Danmark, der fryser gassen sjældent.
Det, der er fedt, når man kommer herind, det er den plads, der er midt i vognen. Altså her, når jeg står i køkkenet, prøv at se, hvor meget plads der er omkring en. Altså det er sindssygt, den her plads. Og det gør bare, at hvis man igen skal for eksempel bare bo i den, eller man bruger den hele sommeren som fastliggervogn, så er det altså virkelig lækkert at være herinde. Eller man bruger den meget i vinterperioden, uden telt og ligger og kører fra sted til sted. Jamen ved, at der er så meget plads herinde, så har man bare lyst til at være her. Og prøv lige at se med det her panoramavindue ned over sædegruppen. Altså den her kæmpe store rundsædegruppe med alt det lys, der kommer ned. Altså, det er ikke helt dårligt at sidde her. Den er så kommet med den her læderpakke, så den ser endnu mere eksklusiv ud. De her vinduer, jeg snakkede om med rammevinduer, det er jo, hvor vi får det med mørklægning nedefra og myggenettet ovenfra. Og det er det her med, at når man lukker tæt, så er der altså lukket helt tæt. Og det er altså også bare de vinduer, jeg synes, der er bedst. Bordet er et søjlebord. Det betyder, at det kan man rykke rundt, som man har lyst til. Og det betyder også, at når man normalvis sidder her, så vil det stå sådan her. Og når man siger, nu skal vi egentlig bare have det til at stå, så får man endnu mere plads, fordi man kan skubbe det ind over rundsædegruppen. Køkkenet, det er, nu kan vi sige, nu er der en stor sædegruppe, det var godt, men prøv lige at se på et køkken også. Altså masser af afsætningsplads her, hvor man virkelig kan komme til sine ting. Så kommer den med udtræksskuffer. Ja, mere eller mindre hele vejen ned. Nederst er desværre ikke en udtræksskuffe. Jo, det var det også. Nu husker jeg forkert. Sådan er det engang. Den her mener jeg ikke er en udtræksskuffe. Sådan. Og den kommer også med en bageovn, så hvis man gerne vil have varm brød om morgenen, så kan man det. Jeg ved ikke med steg, men M-Head er også standard i den, så det er, altså, den er virkelig godt udstyret. Og så udover at den har fået de her store panoramavinduer, så har de stadigvæk fået lavet den store tagluge hernede midt over vognen. Og det gør bare, at der er så meget lys herhenne. Den her sektion, den kan jeg virkelig godt lide. Jeg er ikke så vild med det her glas, hvor man kan have glas til at hænge. Der er der nogen, der synes, det er rigtig fedt at have sin vin og sådan noget til at stå her. Det ser meget fedt ud. Hvis det endelig skulle være sådan et skab, så er det her et af de pænere af slagsen. Men igen, prøv lige at se med aflægningsplads hernede. Og hernede, igen, ekstra meget plads. Inde bagved der sidder centralvarmen, altså fyret derinde, og det er pakket pænt ind. Men der, hvor det er rigtig genialt, det er om på den anden side. Her har vi varmeskabet. Det vil sige, når man kommer ind om aftenen eller om dagen, hvor det har været koldt, eller ens jakke har været våd, der kan man hænge den herinde, og så kommer der ellers varme op fra centralvarme, altså det her vandbåren varme, der varmer jakken op, og så når man skal ud igen, jamen så har man en tør jakke. Kunden har lavet en lille lækker ting, fordi de synes, det er bare lidt grimt det her med, at man har jakker til at hænge. De vil gerne lige pakke det pænt væk om aftenen. Så har de sådan lavet sådan en lille rullegardin her. Altså det er egentlig meget fint ting på. Sådan her. Og så pakker man det væk på den her måde. Jeg synes, det er meget godt lavet. Noget meget godt fundet på af dem selv. De har en rigtig fed tv-løsning. Og nu skal I prøve at se her. Det er ret genialt. Herinde, det er tv-skabet. Så gør vi det, at så kan vi simpelthen tage tv'et og køre ud på den her måde. Sådan. Nu kan man ligge og se tv heromme i sengen. Hvis man siger, nej, jeg vil egentlig hellere se tv om fra sædegruppen af, så kan man vende det rundt. Jeg har set en kunde, der har gjort det, fordi minuset ved det her, det er jo, at tv'et er ikke super stort, men man kan få et beslag, som kan dreje tv'et rundt. Så i stedet for det her, jeg vil skyde på, det er et 20-21 tommer, så kan du faktisk komme op og få et, måske lige omkring et 30 tommer, når man vender det op på højkant. Fordi så når man kører det ind her, jamen så står det på højkant, og der er masser af plads til det. Det vil, hvis det var min vogn, så er det noget af det, jeg vil gøre. Aircondition, det sidder lige ovenover her. Det er noget, der er eftermonteret. Typisk, hvis det var fra Adria, så ville de sætte det i det hul herinde. Det er meget, meget federe, den måde, de har sat det på. De har fået det placeret lige midt i vognen. Det betyder, at man stadigvæk har lyset derhenne, og det er bare måden at gøre det på. Køleskab. 190 liter, tror jeg, det er det helt store køleskab fra Dometic. Altså, der er der virkelig noget plads. Separat fryser. Det er heller ikke så meget. Altså, det kan ikke være ret meget bedre. Og hvis man vil, jeg er ikke sikker på, at den har det heroppe, så kan man sætte en mikroovn herop. Det er forberedt fra fabrikken af, hvor man lige kan sætte derind med stik og det hele. Så vil man både have bageovn og mikroovn, ja, så er det bare at sætte derind. Den kan man gå ud i Elgiganten og købe en, der passer 100% ind derinde. Skabsplads. Jeg ved ikke, om jeg mærke til, at der var masser af skabsplads hele vejen igennem camperen, eller campingvognen. Men det, der er fedt, det er den her måde, at de har lavet skab ind over sengene. Det her, det er gratis igen, og det er ikke sådan noget, det stikker helt ud. Det tager ikke sådan noget plads herinde.
om man ligger og sover med fødderne ind under et skab her, klædeskabet, det gør jo ikke noget. Så nu har man hver sit klædeskab til bøjletøj. Og så får vi ellers bare igen masser af skabsplads hele vejen hen. Og det er sådan noget, hvor de har været inspireret af flyindustrien. Jeg ved ikke, om man kan se, det ligner så faktisk sådan nogen fra en flyvemaskine. Der er virkelig, virkelig meget plads i skabene. Altså, de er meget, meget dybe. Vil man om aftenen sidde og hygge sig, så noget af det, der er fedt, det er, at man kan sidde op ad væggen. Og det kan man altså i den her 613 UT. Det her med, at man kan sidde her og læse og sidde og kigge ud af det her panoramavindue. Der er mange, hvor skabene lige stikker op i hovedet. Nu har jeg lige en lampe her, men der er masser af plads til at sidde her. Og hvis man tænker, jeg skal ikke sidde med en pude i ryggen, jamen det har de selvfølgelig også tænkt på her. Så kommer den simpelthen med elevationsseng, så du kan vippe den op på den her måde, hvis man hellere vil det. Jeg kan bedre lide at sidde op ad væggen. Men pladsen herhenne igen, altså der er så meget luft i den. Og så bare vent til, at vi kommer ud på badeværelset, fordi det er virkelig lækkert. Prøv lige at se på et badeværelse. Altså toilettet hernede foran, et rigtig fint vask, hvor man kan få sat noget fra. Der er skab hernede under. Der er udtræksskab her. Der er et lille skab her, hvor man kan have sine ting. Der er her til, at man kan have sine håndklæder til at hænge. Altså igen, der er bare masser af plads herude. Og så er den jo med centralvarme. Det vil sige, at der sidder en 10 liters vandvarmer, som er lynhurtig til at varme vandet op. Så den her brusekabine, den er ikke for sjov. Har man lyst til at bruge den ude på pladsen, i stedet for at bruge faciliteterne ved dem, og egentlig bare gøre det i campingvogn, jamen nu får vi lige pludselig en rigtig fin, stor bruskabine, hvor man kan stå ude og bruges. Og når man er færdig, jamen så brænder det jo ellers bare ud ned i afløbet nedenunder. Og hvis man tænker, jeg vil ikke bruge den her bruskabine, jeg vil bare bruge den til opbevaring, det kan man også godt. Savner lidt, at de havde hængt en bøjlestang herude, hvor man kunne hænge sin jakke eller noget herude. Men der er også nogen, der sætter sådan en reol med hylder i herude. Og på den måde, ja, så kan det egentlig bare være, at man går ud og så tager tøj på herude, og så går man tilbage i campingvognen. Men var det min, så vil jeg bruge bruskabinen, fordi det er virkelig fedt. Jeg er åbenbart ikke helt frisk i dag, fordi de har husket bøjlestangen i den her model. Det er faktisk nogle af de nyere modeller, hvor de ikke har gjort det. Der hænger den. Den skulle måske have hængt lidt mere ude midt i rummet. Den hænger lidt ude til siden. Men det er detaljer. Det er fedt, den er der. Toilettet igen. Prøv lige at se med mine bredde skuldre. Altså, der er masser af plads til at sidde her. Og der er en toiletrulleholder, og der er også en lille bænk hernede, hvor man kan have nogle ting til at stå. Så det her, det kan ikke være ret meget bedre. På tekniksiden, der er den virkelig godt med, fordi den kommer jo med det her lysstyringssystem. Det vil sige, at man kan lave sine egne programmer og få lyset til at være lige som man har lyst til. Den kommer med alle det centralvarme, altså det her vandbåren varme, både i gulvet og ude i siderne. Så uanset hvor koldt det er, så er der altid 22 grader herinde, hvis det er det, man ønsker. Og vil man varme den op på strøm, så kan man det. Vil man varme den op på gas, så kan man det. Vil man varme den op på begge dele, så kan man også det. Altså det er noget af det allerbedste varmesystem, der findes. Den har fået eftermonteret sådan en JVC-radio heroppe. Det er egentlig ret fedt, for det er ikke standard i dem her. Det kommer med sådan en Bluetooth-enhed. Så nu er der altså lige blevet opjusteret lidt på lydsystemet på den her model. Jeg nævnte lige det her med den her mover. Altså det er det her, der er så genialt, når vi snakker Truma XT. Når man styrer den, så drejer man på den her måde, altså hvor man har det ligesom sådan en joystick, og skal den køre hurtigt, jamen så kører man hurtigt frem på den her måde. Hvis man har til at køre det langsomt, så lader man bare ved med at køre den så langt frem. Altså den er så let at styre. Det er altså bare den fedeste mover. Jeg håber, I synes, det var en god video. Det var bare lige en af de her brugte videoer, jeg prøver at lægge op en gang imellem, når jeg synes, der er nogle vogne, der er rigtig fede. Og den her, den synes jeg virkelig er lækker.